Jamen, men det. Behold bare det, Hans. Tak skal du have. Ja, det er en travl aften. Der er meget levende musik oven i købet her i studiet under uret i aften. Specielt Niels Henning Ørsted har haft travlt. Nu har han igen flyttet følgeskab. Men endnu en gang skal vi byde velkommen til Niels Henning Ørsted Pedersen og Oscar Petersen. Tænding er lidt snyd, var der jo i det, men var det Oscar Petersen, der spillede? Det tror jeg helt bestemt, det var. Ja. Jeg var faktisk til stede, da det blev lavet, fordi første gang, jeg så det her fly, det var i Toronto på universitetet, York University, og der demonstrerede de det her, og Oscar han indspillet det her til lejligheden. Ja. Så du var der og kan bekræfte det, men ellers så har du jo spillet med ham nogle år. Hvor mange? 15. Ja. Indtil? Sidste år. Ja. Så du kunne genkende stilen under alle omstændigheder? Ja. Jeg kunne også høre fejlene. Det var en helt fornøjelse. Ja. Men er det en præcis gengivelse af Oscar Petersen? Det er en 100% præcis gengivelse, ja. Det... Jeg så ovenikøbet under prøven, at nogle af de steder, hvor han rammer lidt ved siden af, altså hvad sker for alle jo, hvor han trykker to tangenter ned, der ser man faktisk to på vej ned. Ja. Så det var ham godt nok. Helt sikkert. Og men lidt på afstand. Men hvor har vi ham, Oscar Petersen, Henrik Bach? Det kan du... Fortæl os lidt om. Vi har faktisk liggende herovre i en diskette. Ja. Og der sker det, som Niels Henning allerede har sagt, at Oscar Petersen har spillet på flyet, og så har flyet sendt nogle signaler til disketten her, som vi så har opbevaret. Ja. Og så kan man altså gøre det, når man sætter disketten i igen, sætter signalerne tilbage til flyet. Og det er jo noget med laserlys og hvad ved jeg. Ja, det er noget med nogle laserstråler, der sidder inde i flyet, plus nogle cylinder, der går op og ned. Ja. Og det er noget, der har taget en 14 år finde frem til i samarbejde med en amerikaner og fabrikken Bösendorfer. Hvad skal det så gøre godt for, Henrik? Det er jo imponerende, men altså er der noget praktisk formål med? Altså man kan sige, første omgang er det jo et legetøj, kan man sige, ikke? Men man kan absolut bruge det til noget fornuftigt også. For eksempel kan man have det stående på et konservatorium. Man kunne godt tænke sig, at det danske konservatorium kunne være interesseret i et instrument som det her. Det kunne man da få, ja. Det er sådan, at man kan speede tempoet op og ned, og det vil sige, at når man speeder det ned, kan man så sidde og analysere, hvad Oscar Petersen lige har siddet og spillet her. Ja. Man taler jo tit om, hvordan spillede Mozart, Chopin, Liszt, klaver. Og vi har jo ikke en levende chance for at vide, hvordan deres teknik var. Nej, men det kan man nu. Ja. Det vil altså sige, at hvis vi har en stor pianist, der på et tidspunkt ikke er her mere, så kan man altså stadigvæk høre vedkommende spille live. Ja, og det er jo ikke alene, altså det, der reelt bliver spillet, det er også det, bare man rører tangenten, så vil det også blive gengivet til sin tid. Ja, det ved det. Man kan altså, nu da vi så Oscar Petersen spille her, så vi, at tangenterne gik en lille smule ned i hans improvisation. Ja. Han vidste ikke rigtigt, om han skulle spille på den eller ej. Og det tyder næsten på, at manden, han har siddet foran flyet. Ja. Men hvis nu lader Peter prøve at spille et lille stykke her, så kan vi høre, hvordan det bliver gengivet. Thank you.
Ja, så er det gået over i disketten her. Skal vi? Og så kan vi høre det igen. På computeren? Ja, så var det lige et øjeblik. Så skulle vi gerne kunne høre det igen på flyet. Har I nogen tangentspiller? Ja. Ja, det er. Hvad sådan. I al sin enkelhed. Hvor mange flyler af den art med tilhørende teknik findes der af den art her, Henrik? Der findes 12, hvor de 8 af dem står i USA på forskellige universiteter. Det her har vi forløbet til lån. Hvad koster sådan et fly? Jeg kunne snedre godt. Du kan godt tænke dig et? Ja. Ja, det koster omkring 1 million. Ja. Nå, er det hele? Jeg lavede en sang. Tak skal jeg have, Henrik. Undskyld. Hvad siger du? Jeg lavede en sang. Du skal bare spille på den her. Vi står her og snakker flyler. Ja, ja, ja. Er det en elektrisk guitar? Ja, ja. Skal jeg spille med? Ja, det synes jeg, fordi det er en sang, jeg har skrevet til et af de her prinsnumre. Ja, himmel og hav. Ja. Jeg synes nok. Ligner jeg ikke lidt? Jo, det er fuldstændig fra den. Godt, er der plektrum og det hele? Ja, ja. Er der nogen soloer til mig? Ja, ja, der er en enkelt solo til mig. Godt, alle tider. Hvad, er der sådan noget playback eller noget den stil? Nej, det er singback, altså jeg synger, men musikken er playback, så nå. Du skal bare... Det er også det, jeg er bedst til. Man skal servere og rende rundt med alt det. Jeg kan ikke synge.
Jeg har været til det for aftenskolen. Har du det? Ja. Det er fændigt. Det er ikke det, som er. Nå, gør det. Det er jo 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 det. Det er jo